Biblioteksvagten. Din hotline og genvej til viden. Biblioteksvagten er de danske bibliotekers landsdækkende spørgetjeneste, der består af 54 biblioteker. Biblioteksvagten besvarer mere end 30.000 spørgsmål årligt via mail, telefon og chat. Biblioteksvagten hjælper unge og voksne, og især mange studerende benytter muligheden for at få hjælp til søgestrategi og kildehenvisninger. Du finder Biblioteksvagten på nettet via vores hjemmeside biblioteksvagten.dk. Som noget nyt bliver Biblioteksvagten snart en del af appen Biblioteket, og det gør det nemt at spørge Biblioteksvagten om hjælp. Under coronaperioden har de studerende haft et endnu større behov for hjælp, fordi de fysiske biblioteker har været lukket. I de første 2 måneder i år har Biblioteksvagten allerede hjulpet godt 8.000 brugere. Biblioteksvagten. Din hotline og genvej til viden.